aber. Ring det fast. Sidste budrik, det vil være meningsløst. Det vil være meningsløst. Så skal vi smække chip i. Gør man det i fugle? Chipper dem? Ja, hvis de er store nok. Og så hedder den 029. Gade. Den er der. Det er måske ikke nemmere at skrive på dem her. DF står der på den, og så står der 0289. DF 75 stjerner 02. 75, det er de der 7,5, det er den størrelsen på ringen. Nul. Se, hvis vi nu lader være med at slippe den, Ja. kan vi så gøre et eller andet... Godt, du prøver det. Ja.